og Jakob. Fik jeg så husket det alt sammen? Ja, det er helt vildt, bare fordi man er lige over 2 eller 3 der, så bliver der helt kaos i den. Det er nærmest en helt ungdomsskole her. Glædelig jul. Prøv at se, nu er I her. Hvorfor er I her igen? Altså, jeg mener bare, I var her også sidste år. Hvad sker der? Det er jo det der med jul. Ja. Tradition. Vi kan jo ikke undvære det efterhånden, altså nu. Det er jo ikke rigtig jul uden vi er her næsten. Jamen, jeg mener det fuldstændig det samme der. Fordi at uden I har været her, I skal nemlig synge så smukt og så kønt og så vidunderligt, som I nu kan. Tak. Og der skal I synge den der, når du ser et stjerneskud. Hvad betyder den sang for jer? For mig, det betyder den, først og fremmest noget med tradition. I aften, der får jeg alle minderne til at svømme over. Og der er ikke noget som Disneys juleshow, og den stammer jo fra Disneys juleshow. Den ser jeg altid juleaftensdag. Det helt gamle klassiske. Det er en klassiker. Vi så, da vi var børn. Nemlig. Ja. Og Jesper Fårekylling, der i virkeligheden synger den her. Ja. Og hvad har I så gjort? Hvad vi har gjort med sangen? Ja, ligesom fordi det er jo Jesper Fårekylling, og I er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Nu har vi jo en John, som kan agere Jesper Fårekylling. Okay. Og så har vi så har vi arrangeret den for 6 stemmer. Og det gælder nemlig om at arrangere den, altså fuldstændig som om, at det var trommer, violin, klarinet, bas, saxofon. Ja, på en måde, ja. Og så deler man sig så ind. Ja. Og der ved I jo hver især, hvor I ligger, eller hvordan er det lige med det? Lige præcis. Det gør vi, ja. Og så, det lyder ikke fedt med det. Det skal hellere komme lidt senere, hvis du synger det på den måde. Hvor lang tid tager det så at arrangere et nummer? Den her har Niels jo lavet. Niels, fortæl Det kommer an på, om ånden sådan lige kommer over en. Ja. Fordi hvis man bliver rigtig inspireret, så kan det gå hurtigt. Og andre gange, så er det en kamp at få det til at passe sammen, få det til at lyde godt. Ja. Så det er meget forskelligt. Og det er aldrig til at vide på forhånd. Men nu havde du altså også et år at pusle med den i. Ja. Så det, vi glæder os virkelig til resultatet. Hvordan skal I selv holde jul? Eller hvad er jeres? Kan måske en drømmejul? Er det den, I får lov til at holde i år? Min er. Ja, hvor godt. Må jeg Jeg høre. skal være sammen med hele min familie. Fantastisk. Er de begyndt at komme, eller hvad? De er så småt begyndt at komme. Ja, Ja, det er jeg skal godt. Og direkte du hen stak til af. den her bagefter. Ja, og du stak af. Men jeg regner med, at de sidder og følger med. Nå, det er godt. Selvfølgelig gør de da det. Ja, forhåbentlig. Ja, og hvordan er så en drømmejul for dig? Jamen, det er noget med, at vi samles, spiser en god frokost. Ja. Og så hygger jeg med min niece og mine 2 nevøer Okay. her i eftermiddag. Ja. Og så får vi en masse lækker mad og skynder os at komme hen og synge nogle sange omkring juletræet og få gaver. Altså, er det så i eftermiddag, eller er det først i aften? Altså, sange om juletræet og gaver, det er i aften. Nå, det er godt. Det er okay. Jamen, det kunne godt være, at der var nogen, der ikke kunne vente og sådan noget. Det er der sikkert, men altså, det må de gøre. Hvad med Sådan jeres er det. traditioner der? Har det så været igennem der, at I skulle holde jer hele dagen, da I var små, og gøre det stadigvæk, eller hvordan? Ja da. Ja. Okay. Det er jo en del af julen, altså det der med, at man er spændt på det, der sker om aftenen, og man går sådan, sådan lidt, hvad ligger der under træet? Man kan jo fylde tiden lidt ud. Altså, vi gør sådan noget med, at der starter man om formiddagen med at pynte juletræet meget langsomt. Og der er sådan nogle regler for, hvilke ting, der først skal på juletræet. Og det er min far, der skal sætte det på. Okay. Og sådan skal det være hver år. Og så bliver det så hentet frem fra kælder og fra loftrum, og hvor I nu har jeres ting i gamle skotøjsæsker og så videre, og så videre. Ja. Så skal det så puttes på. Så du har faktisk skulket lidt nu her, eller Lidt, hvad? ja. Eller kan I stadigvæk? Ja, det kan godt nå. Man kan godt nå at være med til en del af det. Åh, det er godt, det er godt, det er godt. Hvad så med fremtiden? Har I nogle fremtidsønsker? Ligesom, kan man sige, som gruppe, basic der, hvad ønsker I jer, hvis I skulle ligesom sådan have et fælles juleønske, eller? Jeg tror, vi har et stort ønske. Hvad kunne det være? Det er, at det kommer til at gå godt for vores anden plade. Og hvornår kommer den? Den kommer her i januar, Glæder vi os til. den 27. Men der er jo ikke noget julenummer her med. Det er der Ikke på en men plade, der der kommer er hjem. 13 andre kanon gode numre på. Men der er man måske også lidt over den tid der. Det er jo det. I januar. Der. Det håber jeg næsten. Jeg synes, hvis man har sit julepynt hængende helt til den 27. januar, så er det også på tiden med Så er det godt klar. Så er det på Det skal altså være så et hjerte eller et eller andet, man glemmer i hjørnet, som skal hænge, eller en appelsin, der skal hænge og blive grøn. Så synes jeg, det er. Der skal også gerne være en kravlenæse eller Kravle lidt, ja. som man glemmer. Ja. Med vilje. Ja, nemlig. Okay. Hvordan går året ellers gået for jer? Har I haft meget at lave? Har I været glade? Det har vi i hvert fald, ja. Ja, vi er blandt andet ude og give en masse skolekoncerter. Okay, og hvordan gør man det? Jamen altså, man tager ud klokken 8-10 på Sortebakkeskolen. Ja. Og så synger man simpelthen, og så får man bare folk til at synge med os. Det har været kanon sjovt. Vi har været rundt på 26 skoler. Så står de alle legnet op i gymnastiksalen. Yes! Og så kommer jeg og fyrer den af. Har I instrumenter der? Nej, det har vi ikke. Så det er sådan noget med... Og andre... Det er det, der er så alle musikalsk og børnene får lov til fantastisk. at være med til. Og sådan noget. Helt godt. Jeg vil gerne have lov til at ønske jer glædelig jul. Og som vi siger her, nu må scenen så ligesom kunne bruges. Og så vil vi slutte det her program af, og det vil vi så gøre med jer.
når du ser et stjerneskud. Det kan du Og så har jeg altså sådan set her, men den får I så først bagefter. Vi har nogle honninghjerter, og dem kan I ikke stå fedt med deroppe på scenen. Så til de ligger her både til John, til Morten, til Niels, jeg skal se, om jeg husker det hele, til Osman og Peter og Jakob. Hjerter alle sammen. Der ligger simpelthen julehjerter til jer. Op på scenen afsted med jer. Og så lad os endelig få julen indendørs. Lad os give slip på det hele. Lad os nyde det. Jeg ved godt, der stadigvæk er noget tid til, at det sådan set rigtig bliver juleaften. Men vi har masser af ting, du kan fordrive tiden med her på TV2. Og jeg ved også, at Kitchen rykker ud og ind på Rigshospitalets område i København, hvor vi besøger børn, der er indlagt af den ene eller den anden årsag, sammen med deres forældre i det spritnye hus, Ronald McDonald, huset derinde, hvor familier kan overnatte med børn, der er indlagt. Nu skal vi ind og sætte julestemning derinde, det er lidt senere, men for at vi ligesom sådan kan sige, at det bliver jul, så skal vi have, når du ser et stjerneskud, og det gør vi med Basic. Så jeg vil ønske dig og din familie en rigtig glædelig jul. Vi ses nytårsaften. Basics, når du ser et stjerneskud, så bliver det jul. Tit har man fortalt, at hver gang en stjerne faldt, menneskenes børn i samme time fik lov at ønske alt. Når du ser et stjerneskud, lad dit ønske flyve ud. Der vil alle stjerners herre høre dig. Bare du af hjertet tror, der er ingen bøn for stor. Når et stjerneskud der falder på din vej, skæbnen selv er der din lykke selv. Den smiler til dig med fra himlens stjerner. Bare du af hjertet tror, der er ingen bøn for stor. Når et stjerneskud der falder på din vej, du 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 du.